Yes, godmorgen igen. Så er der kommet saldo-sms fra min bank. Min YouTube-penge er ikke kommet, men jeg har stadig heldigvis de der 6.000 kroner for den der varmecheck. Men min gamle mor skal altså have 4.000, så er der altså kun de 2.000 af dem er mine. Så nej, der er ikke andet for, at altså, når jeg ryger på folkepension en gang, så går jeg jo nærmest 6-7.000 kroner. Jeg går ned fra 20.000 om måneden til 12-13.000 og sådan noget. Min indkomst falder, kommer til at falde meget, når jeg fylder 68 eller 67 eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal overgå på en folkepension. Så kan jeg kan ikke have sådan noget gæld. Jeg kan ikke have gæld og sådan noget, jeg skal afdrage på også, fordi jeg tror dårligt nok, der vil være penge til en husleje og sådan noget. Så er det med gode dage, jeg får afviklet min gæld nu. Prøv at tænke lidt længere, for afviklet min gæld nu. Det er ikke bare at lige nu, men det er også noget at gøre med, at jeg skal afvikle min gæld, inden jeg kommer på folkepension. Og så skal jeg jo helst ikke have en for dyr en bolig. Jeg skal jo heller ikke flytte til en bolig nu, der koster 7-8.000 om måneden nu her, og så om 10 år koster den så nærmest 10.000 om måneden eller sådan noget. Huslejen stiger jo så 200-300 kroner hver måned næste 10 år jo. Så jeg kan altså godt regne ud, hvad 200-300 måneder i 10 år er, så kan jeg jo så lægge 2-3.000 oveni om 10 år. Hvis en husleje er 7.000 nu jo, så vil huslejen være i underkanten af 10.000. Og så vil jeg have en folkepension på 13-14.000 før skat, så det hænger jo ikke sammen. Skal også gerne være sådan, at når jeg kommer på en folkepension, skal også gerne være sådan, at jeg kan betale min husleje uden en bonus. Det skal ikke være sådan, at jeg lige kan betale min et eller andet høj husleje, og så har jeg ingen penge tilbage, og så er jeg afhængig af en eller anden boligstøtte, 2-3.000 om måneden. Er det faktisk af de penge, jeg skal leve af? Er nogle boligstøttepenge, og så hvis der bliver problemer med min boligstøtte på grund af min YouTube-penge eller sådan noget. Så jeg ikke har nogen penge at leve af, så står der som 70-årig, jeg har 200 kroner om måneden. Og en husleje på 9.000 om måneden. Så det kan godt være, allerede gør det for at jeg kan godt være, allerede skulle tage de problemer op på forhånd ved at simpelthen flytte det etværelseslejlighed. Det er nok kun det, der bliver råd til at bo i sådan en lille etværelses. Og få lukket den dårlige shop, og det der med gebyr 300 måneder, den skal nok bare lukkes. Den bliver nødt til at lukke der. Det er ikke meningen, jeg skal gå og bruge de penge, det er jo rigeligt. Hvis jeg skal rejse, så skal der jo så også være nogle penge, jeg har sparet op og sådan noget. På den side vil jeg godt tage noget kreditkort med mig, det kan være de to kredit. Jeg kunne have med mig der. Jeg står jo ikke lige, jeg skal bruge 60.000 ekstra, hvis jeg skal rejse 14 dage, eller står. På den anden side er det altså meget godt at have. Det er meget godt at have sådan en mulighed. En ekstra sidste nødmulighed. Altså 20.000 er så mange penge i mad. Nej, hvis der sker i fremtiden, ved jeg ikke, hvordan mit liv er i fremtiden, hvis jeg bliver rigtig syg og voldsom rygsmerter, ikke gå og sådan noget. Jeg ligger i en lejlighed og sådan noget, ikke kan dog nok bevæge mig rundt. Så får jeg brug for at købe noget mad online og sådan. Nej, så bliver jeg syg eller meget voldsom rygsmerter, så kan jeg ikke rejse alligevel, jo. Så, men alligevel skal jeg ikke have det gæld, jo. Så må vente til i morgen. Det skal også være sådan, at jeg skulle kunne klare mine regninger uden de der YouTube-penge. Så indtil skulle jeg dele. Min YouTube-penge skal jo være helt separeret fra min førtidspensionsøkonomi. Så jeg har sådan to ekstra gamle opsparingskonto. Men jeg gør det ikke lige, men jeg betaler jo så også restskat et afdrag nærmest 1.000 kroner om måneden. Så hvis jeg får for eksempel 2.300 kroner YouTube-penge, så burde jeg jo så tage 1.000 kroner fra til
til mit skat, jo. Så der er sådan set kun 1300-1400 kroner tilbage. Og så de 900 kroner gået til, så er det en harddisk her. Så er der sådan set kun 400 kroner tilbage, så der er altså ikke meget, meget jeg tjener på de YouTube-penge. Må så sige, at de YouTube-penge skal så gå til mine udgifter som YouTuber, er jo ekstern. Jeg skal prøve at have noget til at gemme mit video på, og hukommelseskort, kamera og powerbanks, lydkamera og kabler og sådan nogle ting. Så det er sådan nogle ting, jeg skal bruge min YouTube-penge på, som ikke er nogen normale andre udgifter. Det er så powerbanks, kamera, kabler, powerbanks og sådan noget. Og tripods og sådan nogle ting, kamera ting. USB-kort og laser og sådan nogle ting, jeg skal også have hele tiden. Jeg skal have nye keyboard og computer, jeg skal også have sådan en ny en der. Jeg skal have en ny computer og sådan noget. Den der mus var defekt, nu smider den ikke ud, fordi den kan bruges i nødstilfælde, så det gør jeg altså ikke sådan noget. Ikke for jeg har noget tunely. Så jeg lægger og plejer at gemme gamle keyboard, der kan jeg bruge sin nødstilfælde. Og det er den mus, der driller mig mange, når jeg klikker, når jeg scroller ud, så scroller den ind, så scroller den modsat. Så får musen, og jeg kan godt, at en nødstilfælde bruges, hvis den anden går stille, så gemmer den. Gemmer den lige indtil den næste Black Friday, skal jeg have sådan to ekstra mus. Ej, jeg gemmer dem lige her på nu. Så den næste Black Friday skal jeg have sådan en. Det er den jeg bruger nu, skal se bare smides ud. Der er et ekstra keyboard, men det er ikke noget jeg skal købe på afdrag. Det må jeg lade være med at gøre. Jeg købte samtidig med de der to mindre powerbanks. Så det må jeg lade være med at gøre sådan noget. Så YouTube-penge kommer ikke, og de kommer så morgen på en gang. På et eller andet tidspunkt, jamen, så kommer de YouTube-penge slet ikke. Så. Så skulle det gerne være sådan, at jeg kan klare min udgifter uden min YouTube-penge. Så, men jeg må vente til morgen, om de så kommer. YouTube-penge, de er så også brugt, så de skal så bare på min opsparing. Så jeg er ved at kopiere. Nu skal jeg lyse igen, jeg kan få lyse igen. Jeg vil være der hele tiden. Så jeg vil kopiere videoen på den der. Jeg er med at fylde den op stille og roligt. Den der farming simulator mangler 200 GB, så den fyldt også. Jeg vil spille noget farming simulator senere i dag, så. Nej, i hvert fald på igen for august må prøve at bare leve af det jeg har, så, og så tilbage af min førtidspension og så. Eller så prøv at købe nogle af de ting, jeg mangler på min YouTube-penge, som toiletpapir og sådan nogle ting. Nu skal jeg lige pusse næs. Så må jeg holde mig i ædru og betale min husleje og betale min gæld og holde mig i ædru. Og så forsøge at hygge mig og få skaffet mig en hurtigere computer på et tidspunkt. Det skal jo ikke være på lån, det skal være noget kontant, jo. Så må det jo så gå stille og rymme til op på den måde at leve mit liv. På den førtidspension, der er nu jo.
jo ikke være med, med de der konstante overtræk på de der kreditter der, det skal vikles. Men jeg er blevet færdig med to kæmpe lån, så det hjælper mig jo, kommer til at hjælpe mig helt vildt meget jo. Men nu vil jeg kigge på det der, og kigge på mit airline simspil. Klokken er 9 nu. Så på et eller andet tidspunkt bliver jeg nødt til på en eller anden måde at få mit liv. Jeg bliver nødt til på en eller anden måde at lave mit liv på en eller anden måde at lave alene. Så